klar? Ja. Jeg har ondt i brystet. Hvor ondt? Ret ondt. Sæt dig ned. Okay. Træk vejret roligt. Jeg prøver. Er du svimmel? Ja, lidt. Har du smerter i armen? Ja, i venstre arm. Vi ringer 112 nu. Ja, ring. Jeg ringer nu. Alarmcentralen. Hvad er der sket? Min veninde har ondt i brystet. Er hun ved bevidsthed? Ja. Kan jeg tale med hende? Ja. Maja, telefonen. Hallo. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Maja. Hvor er du, Maja? Jeg er hjemme. Hvad er adressen? Det er Nørregade 12. Tak. Tak. Hvor gammel er du, Maja? Jeg er 26. Kan du trække vejret? Ja, men det er svært. Har du ondt, når du trækker vejret? Ja, Har du kvalme? ja, lidt. Har du feber? Nej, Sid stille. Bliv siddende. Maja, jeg er her. jeg er bange. Jeg forstår. Hjælp er på vej. Skal jeg åbne døren? Ja, lås døren op nu. Okay, jeg gør det. Er der nogen andre hos jer? Nej, kun os to. Godt. Hold telefonen tæt. Jeg ryster. Det er okay. Træk vejret langsomt. Ambulancen kan komme herind. Perfekt. Kan du høre ambulancen? Ja, jeg kan høre den. Godt. De er her om lidt. Der banker på. Åbn døren. Ja, Hej, jeg er Daniel. Hej, Hvor gør det ondt? midt i brystet. På en skala fra 0 til 10. 8. Okay, vi tager dig med nu. må jeg komme med? Ja, du kan komme med.
Tak. Vi er på vej til hospitalet. Maja, jeg holder din hånd. Tak.